I den her video skal vi undersøge, hvad der sker, når man slår med to terninger og lægger tallene sammen. Er der så nogle slag, der er nemmere at få end andre? Og for at undersøge det, så skal jeg have mit regneark frem, fordi det er faktisk det, jeg skal bruge, og kun det, jeg skal bruge. Så jeg går op i Vis og vælger regneark. De to andre vinduer, dem lukker jeg ved at trykke på krydserne her. De er ikke vigtige. Til at starte med, så kan jeg altid godt lige, lige at trykke på den her FX, fordi så får jeg sådan en, skrive skrivelinje frem, som er ret god, og den vil jeg rigtig gerne have, jeg er synlig. Men jeg skal altså have to terninger, som jeg slår med, og den ene den kalder jeg terning 1, så jeg trykker hernede og laver en overskrift. Skriver terning 1. Herover der skriver jeg terning 2. Det har du sikkert gættet. Og herover der vil jeg godt have lagt terning 1 og terning 2 sammen. Og derfor skriver jeg sum. Og sum, det betyder egentlig bare at resultatet af et plusstykke. Og det er terning 1 plus terning 2, der skal være i den her kolonne, der er her. Nu skal jeg have lavet min første terning, og i virkeligheden så ender jeg kun med at skulle lave min terning en gang. Resten det er bare at kopiere den terning, jeg har lavet. Og det er en 6-sidet terning, jeg gerne vil have. Så jeg går op i min input-linje her. Og så begynder jeg at skrive til fældig. Og øh, der kommer en masse forslag undervejs, mens jeg skriver. Og det er den her, jeg gerne vil have. Så den trykker jeg på. Og så skal jeg vælge det mindste tal, min terning kan slå. Det er en etter. Og det største tal. Det er en 6. Er. Så nu giver computeren mig et tilfældigt tal mellem 1 og 6 ligesom en helt normal terning med seks sider. Og hvis jeg trykker F9 eller Ctrl R, så kommer der en nyt resultat. Den her terning, den kopierer jeg lige herover til terning 2, så jeg ikke behøver at skrive det samme en gang til. Så nu står der præcis det samme her ved terning 2. Og hvis jeg trykker igen, kan man se, at de slår noget forskelligt begge to. Og det er altid tal mellem 1 og 6. Herover vil jeg gerne have lagt de to terninger sammen. Og i et regneark, der starter man altid med at skrive lige med. Så vi i at nu skal jeg lægge tal sammen, eller regne, eller gøre et eller andet. Og så trykker jeg på den celle, tallet er i. Den hedder A2, og så trykker jeg plus, og så på den anden celle, hvor der er et tal, jeg gerne vil have lagt til. Og så trykker jeg på Enter. Så det her, det betyder altså, at det, der står i celle A2, bliver lagt sammen med det, der står i celle B2. Og det er smartere, end hvis jeg skrev 4 og 1, fordi så når tallene ændrer sig, så vil mit stykke ikke passe mere. Det betyder altså, at når jeg trykker på F9 eller Ctrl R, så ændrer både terningerne sig, men mit resultat ændrer sig faktisk også. Og det er smart. Men et, øh, et forsøg det er ikke nok, så derfor vil jeg gerne have gentaget det her forsøg rigtig mange gange. Så jeg markerer de her tre celler. Og så trækker jeg for at kopiere. Trækker jeg helt ned til 101. Nu har jeg simpelthen lavet 100 forsøg her. Og jeg kan godt lide at formatere lidt, så man kan kende forskel på terningerne. Så jeg markerer lige det hele en gang til, og så centrerer jeg det. Og så kan jeg også godt lide, at man kan kende forskel på de forskellige celler her. Så jeg trykker op i kolonneoverskriften, og så gør jeg baggrundsfarven i forskellige farver. Og den sidste her, det er faktisk min vigtigste, så den gør jeg ret tydelig og gør den tykkere skriften. Godt. Nu vil jeg gerne undersøge de her tal og se, om der er nogen summer, der kommer mere end andre. Så jeg markerer hele den her kolonne her. Ikke overskriften selvfølgelig, men alt det andet, det har jeg markeret. Og så trykker jeg på knappen her for at få lavet et søjlediagram. Og jeg trykker analyser, Husk, at det ikke er et histogram, jeg skal have, det er faktisk et søjlediagram, jeg skal have. Og her kan man så se resultatet af mine slag, og hvis jeg trækker lidt her, så kommer der på et tidspunkt også tal på de sidste søjler hernede. Og hver gang jeg genopfrisker nu, så øh, slår terningerne igen, og jeg kan på søjlerne se, om der er nogen af tallene, der er større end andre. Det kunne godt se ud som om, i hvert fald, at søjlerne ikke er lige store. Det ser ud som om, der er nogle søjler, der oftere er små end andre søjler er. Og der er nogle, der er næsten altid er høje. Men det skal du undersøge nu. Når du er i gang med at undersøge, så kan du godt være, at det gør en forskel. Hvis man for eksempel laver det om til, lad os sige, 250 eksempler hernede af. nu skal jeg lige have markeret dem alle sammen her. Så nu øh, trækker jeg lige der ned ind, jeg kommer til 250 eller 51 for at være helt præcis. Sådan der, og så slipper jeg, og så tager jeg lige den her igen, og så ser om øh, om det ændrer ved mit ved mit søjlediagram. Så laver jeg et nyt søjlediagram her og siger analyser. Så nogle gange, så bliver, øh, så bliver tallene faktisk tydeligere. Men hvis man får lavet for mange af dem, så kan den godt være, have lidt brug for lidt tid til at tænke, før den, øh, før den slår om. Man kunne også undersøge andre ting. Hvad nu hvis for eksempel, man, øh, man ændrede så der her stod fra 1 til 4, og også her stod fra 1 til 4. Eller hvad nu hvis man øh, gjorde sådan, at man lavede en terning mere. Jeg havde en terning 3 her og lagde den til os, vil det så ændre noget ved ens søjlediagram. Og sådan kan man prøve en masse forskellige ting. Og det er det, du skal undersøge i den her del af forløbet. Det er simpelthen at undersøge, hvad der sker, når man lægger to eller flere terninger sammen af de samme slags.